Tak for ordet. Jeg har aldrig været i Egypten. Og det, jeg har skrevet på som min overskrift, det er fri information og kampen for demokrati. Og så skulle der så være noget omkring Egypten. Det kan jeg desværre ikke indfri. Og herhjemme, der er kampen for demokrati jo for længst overstået, ikke? Nå, okay. Vi er så altså lidt optaget af, at det er den måske ikke. Nej, det tror jeg faktisk er en rigtig, rigtig vigtig pointe, at kampen for demokrati, den slutter aldrig. Den er altid i gang. Fordi at kampen for demokrati jo netop blandt andet handler om alle de processer, som er indbegrebet af demokrati. Det er ikke bare et spørgsmål om, at vi vælger en regering, har en styreform og på en gang for alle har ligesom fået lov til at stemme. Nej, det er noget, der hele tiden skal gentages. Og derfor så står der en pind deroppe som en underskrift, der hedder, dannelsen er vigtig. Man skal lære at være demokrat, og det er en proces, der aldrig slutter. Nu skal jeg så lige have mine lille ting her til at fungere. Nederste knap, ja. Jeg starter lige med at ridse banen op, bare for at vi ved, hvad vi snakker om. Her kommer der lidt almodes, nogen der er ude og kæmpe deres politiske kamp, og vi ved alle sammen, at det handler jo om magt. Vi skal have magt på en eller anden måde. Vi skal have fordelt ressourcerne, og politik er jo sådan, det glemmer man en gang imellem, politik er sådan, at man træffer beslutninger om begrænsede ressourcer. Vi har lige hørt om det. Og hver evig eneste gang, vi træffer en beslutning af politisk karakter, hvor skal disse ressourcer bruges henne, så etablerer vi en venteliste. Og strengt taget, så handler diskussionen i politik om, hvor skal disse ventelister egentlig være henne, og hvor lange skal de være. Det glemmer man lidt. Vi har fået en mentalitet, der gør, at vi ikke kan se, at der er noget, der hedder ventelister længere. Men sådan er det. Kernen, magt, fordeling og ressourcer. Vi har forskellige interesser, og derfor er der konflikter på banen. Hvor svært kan det være at forstå det? Der er mange forskellige interesser. Der er mange forskellige konflikter en gang imellem. Og det betyder, at demokrati er jo en idé om, at vi faktisk, givet de her konflikter her, kan etablere nogle fælles spilleregler for, at vi kan få de her konflikter til, og i hvert fald at løbe eller udfolde dem på en måde, der gør, at vi stadig kan leve ordentligt med hinanden. Og det er en vigtig præmis, og den starter altså med politik. Politikkens væsen er egentlig et godt argument for, at vi skal have demokrati. Hvordan vi så tænker politikken, om det er noget, der vedrører os som fællesskab, eller det er noget, der vedrører os som en form for forskellighed. Vi har mange forskellige interesser, og nu skal vi have de interesser til at hænge sammen. Det kan vi så diskutere, og det er der, hvor jeg arbejder, der er det en lang og sej diskussion. Det er, hvad er kernen i politik? Er det, at vi inderst inde har nogle helt grundlæggende fælles interesser, eller er det, at vi har mange forskellige interesser, der skal leve ved siden af hinanden, og så skal vi finde ud af, hvordan det gør os. Pointe. Politik er magtudøvelse. Demokrati. Der var den så. Folkestyre, vi kender den af, ved og for folket. Hvor svært kan det være? Det er procedurer, der skal sikre, at folket får lov til at styre på en eller anden måde. Og det kan have man mange idéer til. Nogle gange så siger vi, at vi skal have direkte demokrati. Det er langt det bedste, fordi så kan folk virkelig engagere sig i det. Og andre siger, at det er for svært, eller det er for komplekst, eller det er for simpelt, eller hvordan man nu siger det. Så derfor så skal vi have repræsentanter, der kan varetage deres opgaver. Så det er ligesom rammen, man folder ud. Endnu har jeg ikke snakket om viden. Det håber I har lagt mærke til. Nu kom den. Fordi for at vi kan lave et demokrati, for at folk kan engagere sig i at træffe beslutninger om politik, for at folk kan engagere sig i, hvor skal ventelisterne være henne, hvis det nu skal være, så er vi nødt til at have noget, vi kan kalde for offentlighed. Vi har brug for offentligheden. Vi har brug for kontrol, sikring af, at det går ordentligt for sig. Det er jo egentlig det, der er kernen i en offentlighedsforestilling. Og det er her, viden den bliver grundlæggende vigtig. Men der er et element mere. Det er dannelsen. Demokratisk dannelse, hvad handler det grundlæggende om? Det handler om at vise vilje til at være et civiliseret menneske. Viljen til at være et civiliseret menneske. På trods af konflikter, på trods af uenigheder, på trods af forskelligheder. Her er viden vigtig. Tillid til andre er jo også en vigtig præmis for, at vi kan få et demokrati til at fungere. Hvad er præmissen for, at vi kan folde demokratiet ud? Ja, det er, at vi ved, hvad de andre foretager sig. Vi er i Danmark et land, der har en rigtig, rigtig høj grad af tillid. Det er ikke altid, vi gør den i praksis, men vi har en rigtig, rigtig stor grad af tillid. Og det er jo vigtigt, at vi har den. Men den forudsætter jo også viden at kunne udfolde sig på. Der er en pind mere. Tillid til sig selv. Demokratiet og politikken vil aldrig være noget, hvis ikke vi har borgere, der i en stor udstrækning også har tillid til sig selv. Og ved,
ja, okay, jeg kan noget. Jeg kan faktisk også godt tage ordet en gang, hvis det skal være. Jeg kan også godt finde ud af, hvad jeg skal stemme, hvis det skal være. Og det hedder mægtiggørelse. Så er det jo, at det begynder at blive svært. Fordi det her er egentlig ensbetydende med, at vi har en modsætning, som man nogle gange glemmer, men som egentlig er meget vigtig at få holdt fast ved. Den ene side, det er, at vi har demokrati. Det fordrer etik og moral. Det skal gå ordentligt til. Vi har et ideal om, offentligheden sikrer, at det skal gå ordentligt til. Og den anden pind, jeg havde, det var, politik er magtøvelse. Det vil sige, at vi konstant har en proces, hvor nogen forsøger at få mere magt. Det vil sige, at vi hele tiden har en proces, hvor vi sørger for og forsøger at få det til at gå ordentligt for sig, og på den anden side har vi nogen, der hele tiden kæmper for at få mere magt, fordi det er jo det, politikkens kerne er. Og derfor er der i hvert fald, nu har jeg taget bare et aspekt med det, nemlig det der med, at vi hele tiden er i gang med at manipulere. Selvfølgelig er vi det. Politikkens væsen er, at vi samtidig manipulerer med henblik på at få mere magt. Og det er i virkeligheden et spændingsfelt, som er helt afgørende for at forstå, hvad det er, vi snakker om, når vi snakker demokrati, politik og blander det sammen. Fordi det, der hedder offentlig politik, er simpelthen grundlæggende spændt ud imellem de her to positioner. Nemlig på den ene side, vi har et ideal om et demokrati. Vi fordrer moral, etik. Det skal gå ordentligt for sig. Og på den anden side, så har vi nogle interesser, vi gerne vil kæmpe for. Og disse interesser kæmper vi for på en sådan måde, at vi er til lige i hvert fald vælger en bestemt del af virkeligheden og ser bort fra hinanden. Vi kan ikke lade være. Det er en del af væsenet i det, vi snakker om her. Jeg skal ikke nævne mange eksempler, men hvis vi bare tog ordet dong i vores mund, så vil vi i hvert fald her se, at der bliver kæmpet om, hvad er det for en virkelighed, vi har med at gøre her. Der bliver kæmpet om, det skal gå for ordentligt for sig, så vi skal have offentlighed omkring tingene. Og det er bare en af de aktuelle kampe, som på mange måder egentlig meget godt udspiller de her dimensioner, som jeg snakker om her. Men det skal vi huske, at når vi snakker om det her med demokratiet, og hvorfor er vi ikke færdige med det? Ja, det er, fordi vi hele tiden udfordrer os. Vi udfordrer os. Det er en konstant udfordring, og vi kan ikke overvinde den. Vi må leve med den, og vi må bruge vores viden til hele tiden at sørge for, at det i hvert fald kan komme videre og gå ordentligt for sig. Det er... Ja, tak. Det fordrer nogle udfordringer. Altså, offentlighedens kontrol er jo det vigtigste af det hele, og vi bør jo ikke glemme, at det er jo videninformation. Når jeg snakker videninformation, så går jeg sådan lidt i flæng, og når jeg skriver det her op, så går jeg det også lidt i flæng. Det er lidt med vilje, men det er mere for at sammenfatte. Når jeg skriver internet og biblioteker, så er det også lidt i flæng, fordi det er jo en af de kilder, vi har til at få de her ting frem. Men for at vi kan få offentligheden til virkelig at fungere, og så er viden altså en vigtig kerne i det spil her. Uafhængig, kritisk, tilgængelig viden. Og det har givet mig anledning til ligesom at reflektere lidt over, hvad er det for en situation, bibliotekerne egentlig befinder sig i, når det drejer sig om det der med viden. Og der har jeg to dimensioner. Jeg har lavet sådan en lille firefeltstabel. Vi elsker sådan nogle firefeltstabeller, der hvor jeg kommer fra. Så får vi ligesom verden sat på plads, og det kører rigtig, rigtig godt. Og her kommer en af dem. Jeg kan mange. Vi har to dimensioner. Den ene, den handler om, er vi institutionelt uafhængig, eller er vi institutionelt afhængige? Og man kan være afhængig af nogle herskere eller nogle andre, og man kan være uafhængig og sådan virkelig har sin egen autonomi og kæmpet for den og forsvarer den på mange måder. Og den anden dimension, den handler om, at vi har adgang. Hvordan er adgangen for brugerne til den viden, vi har med at gøre her? Og hvis jeg bruger de to dimensioner her, er den let, svær, og er man uafhængig eller er man afhængig, så kan man jo ligesom starte med et billede af forskellige former for vidensproducenter, eller vidensforsvarer, eller vidensbastioner, hvis man vil sige det på den måde der. Og den første, der falder i øjnene, er selvfølgelig dem, der er afhængige, og som er svært tilgængelige. Og der er jo ingen tvivl om, at den, der skulle have stået heroppe og holdt den her tale, som var annonceret, er jo en, der kommer i en situation, hvor den viden, man har, den er meget, meget kontrolleret,
og den adgang, man har til den viden her, er rigtig, rigtig vanskelig. Og det vil sige, det er jo sådan set, det er udgangspunktet for mange af os, når vi siger det der med viden, hvordan udvider vi rammerne for det, det er, at vi har at gøre med nogen, vi kan alt for hurtigt få øje på de begrænsninger, der ligger i den. Der er censur for eksempel, der er kontrol med den. Alene den kendsgerning viser jo en stor grad af afhængighed af nogle andre faktorer, nogle andre magtfaktorer, vil man måske ovenikøbet sige. Og den anden side, det er rigtig, rigtig svært at komme til den her viden her. Det er jo så her, vi har fået de, heldigvis de uafhængige biblioteker, og deres historie. Men jeg håber, I lægger mærke til, at den ligger heroppe i rummet der, hvor det er svært tilgængeligt. Og det vil sige, vi har jo selvfølgelig en historie her, der handler om, at viden engang har svært tilgængeligt. Det er det muligvis for nogen stadigvæk, men i hvert fald, det der ligger i det, det er, at der har vi elitens bibliotek, eller elitens viden, og det har jo været en del af det, altså forudsætningen for, at vi står her og diskuterer bibliotekerne, det er, at der har været en elite, der rent faktisk har tænkt, det er en god idé at samle den viden, vi har. Det skal ikke være for alle. Det er derfor, vi står her. Vi har så gjort, hvad vi kunne for at demokratisere den, og det er en vigtig proces, men det var der, vi startede. Næste fase, det er jo så, at man også har nogen, der har åbnet for tilgængeligheden. Det skal være nemt, underholdende. Vi kan faktisk tjene penge på det. Det er fedt. Ja, det er det faktisk. Og så har vi fået en vidensform, der står derovre. Nemlig let tilgængelig viden, der er afhængig. Ikke af magthaver nødvendigvis, men i det her tilfælde her afhængig af, at man kan tjene nogle fede penge. Derfor har jeg kaldt det for underholdningens internet. Det kunne også godt være underholdningsbibliotek. Der står sex og underholdning. Bare for at illustrere det. Det er klart, at vores ideal, det står her til sidst. Et flot ideal. Let adgang. Og den viden, man har, den er uafhængig. Og det, der selvfølgelig var en sjov øvelse at diskutere, det skal vi ikke i dag, men med det, der er en sjov øvelse, hvis man tænker strategisk, hvor befinder biblioteket sig virkelig, når det kommer til stykket? Befinder de sig i det her rum her, eller er de på vej derned? Har de elementer heroppe fra, som gør, at de kommer herned? Er de i virkeligheden i et forsøg på at blive mere folkelige og mere let tilgængelige? Er de så ved at tage elementer med ind over i den der proces der? Eller hvad har vi med at gøre her? Det synes jeg er i hvert fald en spændende udfordring. Men under alle omstændigheder, så var min pointe indtil nu, det var, at vi har brug for viden. Og det er ikke så nemt, som det lyder. Og heller ikke at få adgang til den. Fordi der er en lang række historiske givende betingelser for, og dem har jeg prøvet at illustrere her, at viden ikke bare er sådan noget, man uden videre griber og får adgang til. Hvorfor er viden nødvendig? Der er i hvert fald tre rigtig, rigtig gode grunde til, at vi kan bruge viden her. Den ene, det er, det er nødvendigt at stille spørgsmål. Hvis ikke man kan stille spørgsmål til nogen, til magt, til manipulationer, til nogen, der fordeler et eller andet, så er vi på den. Så den første punkt deroppe er, at viden er nødvendig med henblik på at stille spørgsmål. Og når man har stillet spørgsmål, så er man jo i virkeligheden i gang med at åbne for den anden side af demokratiet, nemlig den allervigtigste side, nemlig den, at nogen deltager i demokratiet. Kunne man forestille sig et demokrati, hvor ingen deltager? Det er lige før, vi har det. Jeg er ked af, at jeg måtte sige det, men jeg gør opmærksom på, at vi har under 5% af den danske befolkning, der er medlem af et politisk parti. Den slags mindretal vil man under normale omstændigheder overvåge nøje. Hvad er det egentlig lige, de finder på? Er der ikke grund til at kontrollere dem lidt ekstra? Jo, det er der da. Men og hvis man tager dem, der holder møder, dem, der går til møder, så er vi under 1% af den danske befolkning, der deltager i de møder, som de holder. Altså, det er en uhyggelig tanke. Nå, pointen er egentlig, at alene det at stille et spørgsmål, er jo sådan set nøglen til en deltagelsesengagement. Det er nøglen til, at man egentlig tager et skridt. Det er nøglen til, at man gør noget. Derfor så er det her den første viden. Kritisk viden er forudsætning for at få diskussion, få deltagelse, og fylde demokratiet med liv, med modsigelse og med enigheder i en proces, der hele tiden fortsætter. Næste pind. Ja, så vil man jo gerne deltage som en ordentlig borger. Selvfølgelig vil man det. Og derfor så er viden jo også vigtig, hvis man virkelig skal udvikle det, som jeg har skrevet her, nemlig idealet om den gode borger. Men det kræver jo også, at man ved lidt om, hvad det vil sige at være en god borger. Det vil sige, det kræver lidt om at se sig selv i samspil med andre. Det vil sige, at man skal vide en del om, hvad det vil sige at være medborger. Betydningen af tillid. Betydningen af tolerance, betydningen af respekt, evner eller elementer, som i virkeligheden har årlange traditioner at blive diskuteret ud fra. Men hvis man har en idé om, hvad vi egentlig siger at være en god medborger,
Er det en, der betaler sin skat? Ja, det er faktisk en god idé. Er det en, der er aktiv til møder? Ej, jeg går på nettet i stedet. Er det en god borger? Ja, det er det faktisk. Det er der deltagelse. Hvor svært kan det være? Synes om. Den sidste pind, det er, at det er selvfølgelig også nødvendigt at vide, den position, man taler fra. Og det er her, jeg har en idé om noget, som er forsvundet rigtig, rigtig meget ud af moderne politik. Det er den politiske filosofi. Vi lever i en tid, hvor politiske filosofer stort set er afløst af det, der hedder spindoktorer. Jeg er ked af, at måtte sige det. Og så ved vi også godt, at der er ikke særlig mange spindoktorer i Danmark. Det er der ikke. Det er der stort set ikke. Sådan rigtigt. I må ikke sige til jeres børn, I skulle tage at blive spindoktorer, når I bliver store. Der er formodentlig kun 12, 15, 20 ansat. Men de fleste af os er blevet spindoktorer ind i hovedet. Og politikerne især. De løber rundt med deres egen spindoktorer ind i hele tiden. Og de tænker som spindoktorer. Og hvad tænker spindoktorer på? De tænker, hvordan kan vi optimere antallet af vælgere? Hvad tænker filosofer på? Hvordan kan vi stille nogle frække spørgsmål? Hvordan kan vi finde ud af, hvorfor det her det er vigtigt? Og det er det, vi i virkeligheden har brug for med jævne mellemrum. Det er, at man nu rykker op i tingene, og så siger man, nu er det afgørende vigtigt, at vi igen begynder at stille de rigtig gode spørgsmål, og vender os imod, hvordan hænger det egentlig sammen, de her ting? Nu er der partier, der lige nu kaster sig ud i, hvordan skal vi sammensætte velfærdssamfundet? Og hvem inviterer de så? De inviterer spindoktorer og kommentatorer. De skulle tage og invitere nogle filosofer i stedet for, som kan stille de rigtig gode spørgsmål, fordi de har en helt anden viden, end den vi er vant til at bruge. Jeg har en idé om, at vi er ved at nærme os et nyt samfund. Jeg har en bestemt måde at i tale til det samfund på. Det hedder et likability society. Det lyder rigtig fedt på engelsk. Og vi skal jo være engelsk og sådan noget i vores dag. Nej, det hedder et synes godt om samfund. Og i værste fald er vi jo kommet i en situation, hvor demokratiet er blevet mere og mere præget af manifestationer, kortvarige manifestationer, kriser og andet. Vi befinder os i Nordjylland, og jeg skal da hilse sige, at her har de nordjyske kommuner det med at gå fra den ene krise til den anden. Og det er meget noget, der meget... Der kan vælgerne på en eller anden måde ligesom finde ud af, hvad der er vigtigt, åbenbart. Det får ret stor betydning for den måde, de agerer på. Det er egentlig lidt trist, men sådan er det. Og den måde, man så markerer det videre på, det er, kunne vi bruge marketing til at forbedre vores position på en eller anden måde? Det må vi sige, det er kommet ind i politik, og det klæder ikke politik, og det klæder ikke demokratiet, at vi i den grad kommer til at tænke mere på manifestationer og mere på marketing, egentlig på, hvordan prioriterer vi egentlig vores opgaver, hvordan udvikler vi det, der hedder demokratisk dannelse. Det her er jo i virkeligheden en form for demokratisk dannelse, det må vi se i øjnene. Politik er blevet interaktion, hvor vi i den grad er optaget af at yde service, og vi er jo interesseret i, at man vælger som individer, hvad for en service man vil have, i stedet for at diskutere. Det kunne jo godt være, at der var nogle fælles diskussioner, der var vigtige, for at man også kunne diskutere politik. Men i og med, at man lægger mere og mere ud til en brugertankegang, så lægger man mere og mere ud til nogle andre typer af prioriteringer, end dem, der synliggør de vanskelige udfordringer, man har med at få ressourcerne til at hænge sammen i forhold til de ventelister, i forhold til de prioriteringer, vi skal foretage. Den sidste, det er, at man skal have fortællinger. Det bliver rigtig, rigtig vigtigt og fedt med fortællinger. Og det skal helst være en fortælling, hvor jeg er til stede i. Jeg håber, I kan se, at i virkeligheden er vi i gang med at lave et synes godt om samfund, hvis ikke vi passer os godt på. Og det, der bliver det politiske engagement, det bliver, at vi i stigende udstrækning, og jeg skal da understrege, at de undersøgelser, jeg har lavet, der konstaterer jeg, at de unge mennesker i dag er de mest politisk aktive. Hvor de er aktive henne. Synes om. Jeg har lavet en gruppe, har jeg. Vi kan ikke lide Willy, når han rejser ud. Han kan ikke snakke engelsk. Skal vi ikke lave en gruppe om, at han er dum til at snakke engelsk? Og det var en god idé. Synes om. Så laver vi en modgruppe. Vi synes, at Willy, han er god til at snakke engelsk. Synes om. Men når vi så konstaterer, at det er politiske aktiviteter i dag, jamen er det så politisk aktivitet? Det må vi jo så diskutere. Under andre omstændigheder kan man diskutere, er det nok
politisk aktivitet. Jeg mener, de af jer, der sidder her, der er medlem af et politisk parti og ikke har deltaget i et eneste møde og måske glemt at betale for i år til kontingenten, er I politisk aktive? Ja, vi er medlem af et politisk parti. Nå ja, okay. Jer, der har deltaget i en demonstration, der tog, hvor I lige gik forbi i 5 minutter, er I politisk aktive? Er I mere aktive end dem, der med jævn mellemrum sætter det der lille kryds dernede? Næppe. Det er jo forskellige former for manifestationer, vi har med at gøre her. Pointen, nået så langt, det er, hvis det her er rigtigt, at jeg har lavet det, der hedder et synes godt om samfund, hvis det er rigtigt, så har vi da i kodyl grad brug for viden til at kvalificere det der. Og det er jo så her, at bibliotekerne kommer ind. Og lad os se det i øjnene. Bibliotekerne kæmper lige nu for opmærksomhed. Og de kæmper også for at blive, for ikke at blive overflødiggjort. Fordi nu snakker vi i flæng om viden og biblioteker. Men det er jo helt tydeligt, at, eller internet og biblioteker, undskyld. Men det er jo helt tydeligt, at internettet i stigende udstrækning er kommet til at fylde mere og mere for den måde, man kommer til at tænke på viden. Så derfor kunne man nok forestille sig, at biblioteket i hvert fald kunne definere, viden er ikke bare noget, man går til. Det er noget, man skal kæmpe for at få. Men i stedet for må man jo så ære til at konstatere, at biblioteket tager en anden vej også. Jeg understreger også. Kampen for opmærksomhed. Vi lever i et samfund, lad os se det i øjnene, at det, der virkelig tæller, det er kampen for opmærksomhed. Vi har andre forestillinger om, at vi skal leve af i fremtiden. Men det, der er det syvende og sidst, er det vigtige. Og jeg lige vil sige, at borgmesteren her var det gode eksempel på det. Selvom vi fremhæver fladfisken, så skal vi kæmpe for vores opmærksomhed. Fordi hvis ikke vi kan det, så har vi nogle virkelig store problemer, når det kommer til stykket. Så moderne økonomi er blevet meget afhængig, ikke bare af råvarer, men i virkeligheden i stor udstrækning også er blevet afhængig af, at vi har opmærksomheden. Og det er biblioteket også. De kæmper for opmærksomheden. Nettet udfolder kampen for opmærksomhed. Vi skal være bedst på nettet. Vi skal være bedst til at vise os derude. Biblioteket er lige præcis spændt ud som leverandør af viden og underholdning, og skal vi på den måde der fange den største opmærksomhed. Og det er så her, vi får den sidste pointe her, nemlig hvad er det så for en form for viden, der folder sig ud, har den potentiale til dannelse. Der er ingen tvivl om, at den måde, vi i stigende udstrækning kommer til at tænke på viden på, det er bare noget, man henter. Jeg går lige på nettet og finder ud af, hvad det er. Viden, det er noget, man henter. Og der står minus arbejde her i parentes. Fordi det er ikke noget, man skal knokle for. Det er ikke noget, man skal ned dybt med. Nej, det er noget, jeg henter. Det er hurtige svar på hurtige spørgsmål. Det lette, det simple, det hurtige er noget, vi hylder i et moderne samfund. Fra fordybelse til forbrug. Viden er blevet forbrug. Viden er blevet relativ. Der kommer en ny rapport i morgen. Det ved ikke, om I er klar over. Der kommer faktisk også en ny rapport på mandag. Og der kommer 4 nye rapporter på tirsdag. Det er en relativ proces, hvor vi i virkeligheden kæmper for at få rapporten igennem. For hvad? For opmærksomhed. Det svækker i virkeligheden, hvis det her bliver tilgangen til viden, så svækker det vores kritiske videnspotentialer som en demokratisk kontrol, og i virkeligheden udfordrer det selvfølgelig også den dannelse, som er nødvendig for at tænke de her ting her. Jeg starter med politik og demokrati. Det er 2 størrelser, som vi skal leve med. Og hver gang vi har politik og demokrati, så ved vi, at viden er vigtig. Fordi at politik er kampen for magt. Man manipulerer. Det ligger indbygget i det. Og demokrati er kampen for, at det går ordentligt for sig. Det er derfor, vi har demokrati. Det er fordi politikken handler, som den gør. Viden er afgørende for, at det kan lade sig gøre. Hvis det er sådan, at vi i vores iver for at få mere opmærksomhed, og vores iver for at gøre alting ligegyldigt, at vi så får den der meget, meget lette tilgang til viden, så får vi virkelig nogle store udfordringer, når det drejer sig om opretholdelsen af offentligheden og den demokratiske dannelse. Kampen for demokrati, den er ikke vundet endnu. Tak skal I have. Det var godt. Tak. Det var fantastisk interessant og spændende og meget relevant ind i vores biblioteks tankegang. Og måske også et lille skub til den selvforståelse, vi har af, hvad vi skal som biblioteker. Men vi har lige tid til et enkelt spørgsmål eller en kommentar fra salen, og I skal ikke holde jer tilbage. I kan også godt få lov at sidde og vente. Åh, der er en derovre. Ja.
Jeg tror, jeg gerne bede dig om at komme herop, for så kan vi ikke høre, hvad du siger. Hvor nuanceret er de her brugere, når der ikke er en don't like-funktion på for eksempel Facebook og på internettet? Jeg kan godt lide spørgsmålet. Du åbner for rigtig, rigtig mange døre, når du stiller det spørgsmål der. Hvor nuanceret er brugerne? Det var det, der blev spurgt om. Og hvor nuanceret er borgerne? Og på mange måder må vi jo sige, at vi har fået nogle borgere, som er gode til at kombinere forskellige synspunkter, og kan synes godt om det ene og om det andet, og har det fint med det. Det vil sige, at vi har fået borgere, som både er socialister og liberalister, eller socialdemokrater og liberalister, på samme tid. Det tænker man ikke sådan lige over, men det har vi. Og jeg har faktisk en lille pointe med at sige, at det er en del af det. Må jeg bruge 3 minutter på det? Du må gerne bruge 3 minutter. Ja, okay. Så har jeg nemlig sådan en med her, som jeg havde tænkt, at jeg ville vise, nemlig om medborgeridentitet, som jeg synes er rigtig, rigtig spændende. Og den handler lidt om det der med de nuancerede borgere. Fordi vi blander rigtig, rigtig mange ting, og det der med synes om samfundet er jo sådan set en stor blanding. Man synes om det hele, eller også synes man bare ikke om det, og så forholder man sig ikke til det. Det er på den måde, der melder man sig jo en eller anden forstand ud af fællesskabet, og ikke med til at tage de der prioriteringsopgaver og prioriteringsdiskussioner. Man skal bare vælge, eller synes om, og så skal man videre. Og du har ret i, det er jo grundlæggende unuanceret, når det kommer til stykket. Jeg har 2 dimensioner her, jeg har endnu en firefeltstabel nemlig. Den ene, den handler om, er valgfriheden offentlig sektor, er det en fed idé, eller er det ikke en fed idé? Og den anden, den handler om, skal vi have sænket skatterne, er det en fed idé, eller er det ikke en fed idé? Men når jeg bruger de her figurer her, så kan jeg få et lille billede af den danske befolkning, og så kan I jo så finde ud af, om de er nuanceret eller ikke nuanceret. Og hvordan man er nuanceret, det er egentlig det. Den første gruppe, som vi har heroppe, dem har jeg kaldt for den liberale medborger. Den omfatter 25% af vælgerne, og de partier, som de især stemmer på, står der også. Så kan I se dem. Den næste gruppe er dem, der ikke... Jeg skal lige sige, det, der kendetegner dem, det er, at de vil have valgfrihed i den offentlige sektor. Det kan ikke få den hurtigt nok, og i øvrigt så skal den offentlige sektor være mindre. Hvor svært kan det være? I hvert fald i princippet. Tilføjer jeg lige. Så er der nogen, der siger, at jeg skal ikke have valgfrihed i den offentlige sektor, jeg skal øvrigt ikke betale mere til den offentlige sektor, den er stor nok i forvejen, jeg kan godt lide at have pengene ned under min hovedpude, så ved jeg, hvor de er henne. Jeg har kaldt dem for tryghedssøgende, de udgør 15% af den danske befolkning. Så kommer der nogen herned i det hjørne der, de skal ikke have valgfrihed i den offentlige sektor, vi har en folkeskole, hvor svært kan det være, mine børn skal gå i den lokale folkeskole, de skal nemlig være en del af det lokale fællesskab, og jeg betaler til fællesskabet, derfor vil jeg gerne betale min skat, det er den kollektive medborger. Og de udgør så 32% af befolkningen, og I kan se, hvilke partier, der er overrepræsenteret der. Nu kommer den sjove øvelse. Det er svaret på dit spørgsmål. Det er, hvad så ligger der her i den sidste gruppe? Der kan I jo godt se, der begynder vi at kombinere. Nemlig på den ene side, vi vil gerne have valgfrihed i den offentlige sektor, nemlig de der liberale holdninger, og vi vil jo ikke godt betale min skat, hvis det skal være. Nu skal jeg så sige, nu skifter skatten karakter fra at være betaling til fællesskabet, så bliver den nu betaling til, det koster jo noget. Og jeg synes sådan, at det er okay, at det sker inden for den offentlige sektor. Dem har vi valgt at kalde for den forbrugeristiske medborger, og der er 29%, og I kan se, hvilke partier, der ligger dernede. Og det, der er det interessante, det er, at den gruppe her stemmer på hele det politiske spektrum. De partier, der er overrepræsenteret, det er de to første. Det parti, der står i parentes, det er et, der er på niveau. Det vil sige, at man kan stemme ved SF ved det ene valg, og man kan stemme på Venstre ved det andet valg, uden overhovedet at skifte holdninger. Er man så nuanceret, eller hvad er man egentlig? Ja, så er man grundlæggende nuanceret på en eller anden måde, ikke? Altså, det er jo virkelig at gå hen og blive et eksistentielt vilkår, at man er nuanceret, og så derfor, det synes jeg om. Tak, Johannes.